Det må man sige. Og hvad er det, der egentlig er sket? Jo, altså min plade er kommet på gaden, eller det er den kommet her i onsdag. Det vil sige, det er i dag faktisk? I dag, ja. Der er den kommet på gaden, og hvad kan man sige? Den er forudbestilt i en masse eksemplarer, og folk de snakker meget, så jeg regner med, at den kommer til at gå rimelig godt. Altså sidste gang der var her, der snakkede vi sådan meget om, at det var det der med at være undergrund, og du havde udsendt, som jeg kom til at kalde det piratbånd og sådan noget, men nu er det virkelig, nu kan vi godt sige, at du kører helt igennem. Det må man sige, ja. Altså hvis vi lige kan måske se den her plakat, der er lavet til dig, så kan man godt sige, at du fyrer den lidt af, kan man sige. Det må man sige. Hvad er det for en stil? Hvad hedder det der? Det er gangsterstilen, ikke? Altså, det er kvinder og pistoler, ikke? Altså, eller patter og pistoler, må jeg sige. Okay. Så det er simpelthen playerstilen, ikke? Altså. Okay. Men så troede jeg måske også, at det er også fordi, jeg ved sgu ikke rigtig noget om det. Nej. Men er det sådan noget inden for hiphop, der er der sådan noget med, at man må ikke være for kommerciel? Jamen, jeg er jo heller ikke kommerciel, fordi jeg har jo ikke gjort noget for at tilnærme mig de kommercielle værdier, vel? Altså, jeg har jo ikke ændret et komma i mine tekster. Mine tekster er stadigvæk lige så provokerende og lige så langt ud, som de var før. Jeg er ikke blevet censureret, og jeg har ikke ændret noget som helst, så jeg har jo ikke gjort noget for ligesom at blive en kommerciel succes. At pladen så muligvis sælger godt, det er jo en anden side af sagen, men altså, det er jo bare fordi folk åbenbart kan lide det, jeg laver, ikke også? Men jeg har ikke gjort noget for at tilnærme mig en kommerciel standard. Okay, altså nu så skal så være ikke nogen hemmelighed, at jeg spillede båndet for min kæreste. Nå for helvede. Og hun synes, det er frastødende. Har du fået nogle reaktioner på det der, at dine tekster er så, hvad kan man sige? Vulgære. Ja, vulgære. Nej, jeg har faktisk kun... Altså, der er selvfølgelig nogen, der får ondt i røven, ikke også? Der vil altid være nogen, der ikke kan se humoren i det. Men altså, jeg siger så Bette Midler, they can't take a joke, fuck them, ikke? Altså, jeg mener, det er humoristisk ment, og det er ment som ligesom for at sætte gang i nogle ting, og ligesom for at gøre op med al den her politiske korrekthed. Så hvis folk lige får ondt i røven af det, så må de gøre det, men altså, jeg kan ikke rigtig tage mig af det. Men jeg har egentlig ikke rigtig mødt så mange, der har problemer med det, men det kommer måske, altså. Okay, det kan være, der kommer sådan nogle kvindeforretsorganisationer efter, der kaster tomater på dig, og prøver at løbe frem med hvad hedder det? Altså, det hele væg, ja, det er det. Så har du så lavet... Altså, det der nummer, som kom med den første single, sådan, hvad hedder det her? Det hedder Mig og min kadet. Dig og din kadet. Dig og din kadet. Og der er lavet et video til. Ja. Og kan du lige forklare lidt om, hvad sker der i den her video? Der sker det, at jeg render rundt sammen med min makker Reuterlot i Sønderborg, og vi drøner lidt rundt ned forbi pornobutikken nede ved havnen og sådan noget. Den eneste pornobutik, der findes i Sønderborg og sådan noget der. Okay. Og så optræder vi lidt og forskellige steder, Åben Rå, Sønderborg og sådan noget der, og trykker den af nede i parkeringshuset, som er det lokale hiphop-tilholdssted i Sønderborg, hvor der er graffiti og sådan noget. Man kan så sige, at ham der, når man så ser videoen, og seerne skal se den om et øjeblik, der er der den fyr, som er i det grønne tøj, som ligesom er din marker. Det er Reuterlot. Det er Reuterlot, ja. Hvem er han? Reuterlot, han er fra Nordals, hvor jeg er fra Sønderborg. Reuterlot, han er den hårdeste mand fra Nordals. Vi kalder ham Ereberbarn Alfons, fordi han har styr på kvinderne og sådan noget der. Okay. Han er simpelthen en hardcore gangster ligesom mig, og han er en rå sæk, hvad kan jeg sige, han er min makker altså. Okay, skal vi så ikke bare, altså nu når du ligesom har præsenteret... Først skal jeg lige spørge dig noget. Ja. Er det rigtigt, at du kan lave mikrofontesten med begge hænder? Ja, det må jeg sige, det er rent nok. Den er god nok. Ja. Kan du så ikke lige præsentere din nye video? Nu kommer jeg video med Elrond Harald Mann. Mig og min kadet, den er Olsens nummer 1, og den er fandme fed. Se den og køb for pleje. Moin. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Elrond Harald, han elsker sin kadet, og køge i kadet, det er fandme gammel fedt. Dobbelt karburator over hele svineri. Tysk mekanik, det er noget vi kan lide. Så Elrond Harald, han er med og hold. Fuck BMW, for Harald han er kold. Opel Kadett, jeg ser det er noget der holder, når jeg ligger over bakse med Connie og bolle. Min mand Gitte Knok, han ordner maskinen, benzin, indsprøjtning og old, det er fin. Min kadet, den er fed, fordi jeg den her tun, den kører dobbelt så stærk som en folkevogn. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Mig og min kadet, mig og min kadet, Opel Kadett, den er Olsens nummer 1. Fredag efter arbejde, et så meget pjat, hotdogs hos Arne, indtil jeg er sat. Guy, med møds, ind i kadet, og så ned til Måtte Pøts. Frem med D-Mark, vi køber det vi plejer. 100 flaske whisky og 2000 bajer. Så skal vi i by og have gang i navn dame. Vi rapper og vi prutter og vi brækker vores alarme. Ned i by, kadet den her plads. Hele bil er fyldt med bajere og has.
Mødes med knejde over Røghusplads. Rasen tog en maskine, den fik gas. Han forbi at smege, vi kører i konvoj. Kældragt over, vi er smart i et tøj. Kadet, den er net, det er næsten 0 for møg. Rids du er lagt, så fedt du igen over øj. Et tøse giver mok, når de siger kadet. Skal du have noget fisse, så er det fandme let. Det er Stig Conny, helt uden trusse. Tager du hen med hjem, så fedt du hendes. Inden over smege er blevet snart sur. Alle er modeller, de vil køge en tur. De sejrer Elrond Harald, vi betaler af benzin. Hvad skal ikke kadet og sutte over dit svin? Med min kadet, med min kadet. Opel Kadett, den er altid nummer 1. Med min kadet, med min kadet. Opel Kadett, den er altid nummer 1. Med min kadet, med min kadet. Opel Kadett, den er altid nummer 1. Med min kadet, med min kadet. Opel Kadett, den er altid nummer 1.